Mellem skygger og torden besæles skæbnen til gudenes far i den mest episke af alle kamper. I Midgards iskalde vidder, der vinden hyldte som de gamle sjælenes klagesang, lå det imponerende Asgard, gudenes rige. Der, i dybet af Yggdrasilskogen, der røttene slyngede se som sultne slanger, begyndte et mørkt nærvær at røre på se. Odins ravner, Hugin og Munin, fløj hvileløst omkring, og råbene deres gav ekko over den grå himmelen, mens de ante, hvad som skulle komme. Odin, alles far, følte skæbnens tyngde i centrum af sit væsen. Øjnene hans, hvoraf det ene havde blidt erstattet af evig visdom, stirrede mod horisonten på jagt efter tegn. Profetierne havde hvisket om denne dagen da guderne skulle møde sit endelige tusmørke. Ragnarök, slutten på alt de kendte. Men i Odins hjerte brændte fortsat et svagt håb, en flamme som nægtede at slukkes. Guden, imponerende i sin rustning af guld og gammelt skind, red på Sleipnir, sin ottebejnte hest, som kunne løbe gennem luften og havet. Med voldsom beslutsomhed satte han kursen mod mørket, som begyndte at brise ved grænsen til Asgard. Det var der, han skulle møde sin fiende, personificeringen af kaos og ødelæggelse, som troede med at ødelægge alt gudene havde bygget op. I skyggen af fjellene i Jotunheim, da jotnene var i færd med at vågne fra sin evige søvn, ventede lurendrejeren Loke. Hans ondskabsfulde smil afslørte intet andet end ondskab. Han var anstifteren af kaos, arkitekten bag undergangen. I hænderne hans dansede skæbnetrådene og flettede sig sammen i en væv af død og ødelæggelse. Han vidste, at Odin ville komme, og med ham ville han bringe slaget, som skulle besale alles skæbne. Mens Odin gik videre, brændte mindet om sønnen hans, Tornguden Thor, i tankerne hans som et ar, som aldrig ville gro. Han havde trængt Thor til at blive den stærkeste krigeren, til at møde enhver trussel. Men den kampen, vidste Odin, handlede ikke bare om fysisk styrke. Det handlede om ånden, den ubrydelige viljen til at kæmpe mod det uundgåelige. For hvert skridt Odin tog, så verden rundt ham ud til å smuldre op. Træerne visnede, himlen blev mørkere, og elvenes vand blev rødt, som om universet selv gråt over hans nært forestående død. Likevel nølte ikke Odin. Han vidste, at han ikke kunne give se, at alle rigenes skæbne lå i hans hænder. Da han nåede foden af fjellene, da Jotunheims skygger strakte se som klør over landet, steg Odin ned fra Sleipnir. Der foran Loke så han ikke bare fienden. Han så spejlbilledet af sine egne valg, af alle de gangene han havde ladt mørket infiltrere Asgard. Men det var ikke tid til at angre. Slaget skulle snart begynde, og med det ville gudenes skæbne blive beseglet. Jotunheims tætte tåge omsluttede Odin som en spøgelsesagtig kappe. Skridtene hans var faste, men stilheden rundt ham var overvældende. Hvert øjeblik følte han Lokes nærvær komme nærmere, lurendrejeren, som ventede tålmodigt på den endelige konfrontationen. Mens han bevægede sig fremover, dukkede gamle minder op i tankene hans. Han huskede Thors fødsel, sønnen han altid havde set på som et løfte om en lys fremtid for Asgard. Nå hang den fremtiden i en tynd tråd, truet af kaoset, som Loke havde sluppet løs. Fjellene rundt så ud til at betragte ham som tavse vidner til den skæbnen, som var i færd med at udspille sig. Luften var ladet med spænding, som om hele verden holdt pusten og ventede på det første slaget. Odin vidste, at hvert eneste træk var afgørende, at det ikke var rom for fejl. I det fjerne hørtes lyden af skridt, som brød den trykkende stilheden. Loke kom ud af skyggene, og den høje, slanke skikkelsen han stod i kontrast til de dystre omgivelserne. Smilet hans var kaldt og blottet for følelser. Der mellem de to skulle de 9 rigenes skæbne afgøres. Loke lagde hovedet lidt på skrå, og øjnene hans lyste af behersket ondskab. Du kom trods alt, sagde han, og stemmen hans hørtes ud som en hvisking i vinden. Odin forblev tavs, mens hånden hans holdt et fast greb om Gungnir-spydet. Han vidste, at ord ikke længere ville have nogen vægt der. Det første trækket kom fra Loke, rask som en slange. Han kastede en illusion for at forvirre Odin, men alles far var forberedt. Øjnene hans, som var trændt til at se bag det ydre, fangede op sandheden bag trikset, og han gik til modangreb med dødelig præcision. Klinger og besværgelser krydsede hverandre i luften, og konfrontationen begyndte. Hvert slag rungede gennem dalen som fjern tårn. Hver undvikelse var en dans på liv og død. Loke brugte al sin list for at destabilisere Odin, men den gamle guden var en fæstning af beslutsomhed. Etter hvert som minutterne gik, blev kampen intensiveret. Bakken ristede under fødderne hans, og luften så ud til at vibrere af kraften fra angrebene. Likevel vidste Odin, at dette bare var første fase. Den virkelige udfordringen var endnu ikke kommet. Mørket rundt ham syntes at lukke sig stadig tættere, som om Jotunheim selv var spændt på udfaldet. Odin følte tidenes tyngde på sine skuldre, men han vidste også, at han ikke kunne svigte.
Han var den sidste bastionen af orden mod det forestående kaoset. I hjertet af de iskalde fjellene raste kampen mellem den gamle guden og lureriets mester, og hvert slag gav genlyd som et forspil til den uundgåelige skæbnen, som ventede dem begge. Kampen raste videre, og hvert træk blev mere voldsomt og desperat. Odin kendte tidens tyngde i bejne, men sjælen hans brændte af ubrytelig beslutsomhed. Loke så ud til livnære se af kaoset rundt se, og latteren hans rungede som et uhyggeligt tordenskrald. For hvert slag blev landskabet rundt forvandlet. Fjellene blev til labyrinter af skygger, og bakken åbnede se i endeløse kløfter. Men Odin stod stødig, med blikket festet på fienden og sindet i en tilstand af absolut koncentration. I et øjeblik af uforsigtighed klarede Loke og såre Odin. Gudens blod dryppede ned på den iskalde bakken og farvede snøen rød. Men i stedet for ås vækkes, kendte Odin en ny styrke vokse ud af smerten. Dette var ikke bare en fysisk kamp, det var en kamp om balancen i kosmos. Odin rejste sig, og Gungnir-spydet glødede med et lys, som så ud til skære gennem selve mørket. Med en smidig bevægelse gik han til modangreb og tvang Loke til trække sig tilbage. Til trods for sin sluhed begyndte lurendrejeren vise tegn til udmattelse. Selvtilliden, han havde vist i begyndelsen af kampen, var nu i færd med forvandles til forsigtighed. Skyggene rundt syntes vibrere af energien fra kampen. Asgards, Midgards og de 9 rigenes skæbne stod på spil. Hvert slag Odin slog var lavet med mening. Hver undvigelse var en kortvarig sejr mod kaos. Loke, som ante at faren nærmede se, brugte et sidste tricks. Han mandte frem en luftspejling af Thor, såret og sårbar. Odin nølte et kort øjeblik, og hans faderlige hjerte vaklede ved synet. Og det var i dette øjeblikket af svaghed, at Loke gik til angreb og kastede en kraftig trolddom, som så ud til kunne udslette alt rundt ham. Men Odin, overvældet af følelsesmæssig smerte, reagerede lynraskt. Han afbødede angrebet og knuste illusionen med en ødelæggende kraft. Thors ånd, den virkelige Thor, gav ekko i sindet hans og mindede ham om, at kampen var større end ethvert familiebånd. Odin rykkede derfrem med al sin magt, fast bestemt på at gøre slut på Lokes trussel en gang for alle. Hvert skridt han tog, rungede som torden, og hvert slag blev ledsaget af en eksplosion af lys. Loke, som nå var trængt op i et hjørne, følte, at skæbnen nærmede sig. Og så, på kampens højdepunkt, blev den første store vrien i handlingen afsløret. Loki, tricksenes mester, havde endnu et tricks i ærmet, en hemmelighed, som kunne snu spillet til hans fordel. Men Odin var forberedt på det uventede, med sindet skarpt som en kniv, klar til at møde det, som måtte komme. Loke smilte og blikkede hans lyste med en mørk list. Troede du virkelig, at denne kampen ville begrænse sig til rå magt alles far? Stemmen hans ekko gennem fjellene, som en ond hvisking. Og så afslørte han hemmeligheden, han havde holdt på. Den tabte hælrunden, symbolet på underverdenen. En genstand, som kunne reversere selve livets gang. Odin genkendte runen med en gang. Det var en kraft, som ikke engang han havde våget at bruge. Et fragment af helt selv, de dødes gudinde. Med den kunne Loke ikke bare besejre ham, men også genoplive alle Asgards fiender og skabe en hær af døde, som ikke engang gudene kunne møde. Odins hjerte knugede sig sammen, da han fik denne alvorlige afsløring. Han vidste, at han ikke kunne tillade, at runen blev aktiveret. Med et brøl af raseri gik han til angreb på Loke, nå drevet af et desperat behov for at standse den forestående apokalypsen. Loke havde imidlertid allerede forberedt grunden. Med en rask bevægelse aktiverede han runen og tilkaldte dybets kræfter. Jorden ristede, og skyggen af faldne krigere steg op fra bakken med de tomme øjnene festet på Odin. Alfaderen, omgivet af spøgelsesskikkelser, kendte fortvilelsen tynge ham. Men han ville ikke give etter. Ikke når Asgards skæbne stod på spil. Odin samlede al sin styrke og løftede Gungnir, mens han påkaldte kraften fra Yggdrasil, verdenstræet. Et gyldent lys brød ud fra spydet, lyste op mørket rundt ham og fordrev skyggene, som prøvede at opsluge ham. Bakken ristede igen, men denne gang var det Odins styrke, som rungede over slagmarken. Loke indså, at planen hans var i fare og forsøgte at trække sig tilbage, men Odin gav ham ikke noget rum. Med dødelig præcision stak han Gungnir ret i brystet på Loke, og spydet bordet sig gennem kød og ben, som om de var laget af tåge. Råbte Loke, en lyd, som var en blanding af smerte og vantro. Han havde undervurderet Odin og troede, at runen ville give ham sejr. Men kraften til Alsfader, næret af æoner af visdom og opoffrelse, var mere end nogen genstand kunne besejre. Runen faldt fra Lokes hånd, inaktiv, den mørke gløden slukket. Slagmarken blev stille, og skyggen af de døde forsvandt som røg i vinden. Odin, fortsat tung om hjertet, men beslutsom, nærmede se Lokes krop, som nå lå ned på bakken. Du forstår ikke, Loke, sagde Odin.
og stemmen hans var tynget af en gammel træthed. Denne kampen har aldrig handlet om magt, men om opoffrelse. Og med disse ordene fjernede han spydet fra Lokes krop, velvidende om, at gudenes skæbne endnu ikke var beseglet, men at vægtskålen nå hang i hans favør. I horisonten begyndte solen at stå op, og med den kom en ny dag. Men Odin vidste, at prisen for sejren var høj, og at det fortsat var mye at gøre. Slaget var kanskje over, men krigen var langt fra over. Morgengryet bad slagmarken i et blækt lys, men freden det lovede var en illusion. Odin kendte kampens tyngde i brystet, og ekkoet af sejren begyndte at forsvinde som røg i vinden. Loki så ud som en skygge af sig selv, men Alls fader vidste, at den virkelige udfordring endnu ikke var kommet. Pludselig ristede bakken, og en iskald vind fejede over fjellene og bragte med se et mørkt varsel. De ældgamle Yggdrasil-runene, som var ridset dybt ned i jorden, begyndte at gløde med en ukendt intensitet. Det var som om universet selv forberedte se på en ny konfrontation. Odin trak pusten dybt og løftede hovedet mod himlen. Øjnene hans fangede op en fjern skikkelse, en silhuet, som dukkede op fra horisonten med overvældende kraft. Thor, sønnen Hans, med Mjølner, nærmede se som en levende storm. Torden drønede i hans fodspor, og himlen så ud til at bøjes se for hans nærvær. Men noget var galt. Thor, som altid havde været imponerende og fuld af kraft, havde nået et udtryk, som Odin aldrig havde set før. Det var som om verdens tyngde hvilte på skuldrene hans, som om Mjølner nå var et anker, som holdt ham fast i bakken. Da far og søn mødtes, indså Odin sandheden, som lå skjult i Thors øjne. Den unge guden havde indgået en mørk pagt i sin søgen efter frelse. For at beskytte Asgard havde han overgivet en del af sin egen essens til Ragnaroks urkraft og gået med på at blive sin egen skæbnes budbringer. Prisen for denne alliancen ville blive høj, og Thor vidste det. Far, begyndte Thor, men stemmen hans vaklede. Tornguden, som altid havde været selvsikker, nølte nå. Odin følte vægten af de uudtalte ordene, og stilheden mellem dem var fyldt af ubeskrivelig smerte. Thor var ikke længere bare den frygtløse krigeren. Han var offeret personificeret, den som ville bære byrden med at forhindre slutten, selv om det indebar hans egen undergang. Med tungt hjerte gik Odin bort til Thor og lagde hånden sin på sønnens skulder. Forbindelsen mellem dem var til at tage og føle på, et bånd smid i blod, kamp og kærlighed. De vidste, at det endelige slaget var nær, og at de begge havde roller at spille, roller som kunne koste dem alt. Men før de rakk at fortsætte, rev en stemme gennem luften. Det var Loke, som rejste se fra stedet, han havde faldt, og skikkelsen hans var nå omgivet af en mørk og dekadent aura. Han havde påkaldt den sidste kraften i helrunen, ikke for at tilintetgøre Odin, men for at lokke Hel, dødsgudinden, ind på slagmarken. Hel trådte frem fra skyggene, og hendes nærvær bragte med se den evige dødens kulde. Hun så på Thor, så på Odin, og et grusomt smil dansede på læberne hendes. Troede du, at du kunne undslippe skæbnen? Nej, Ragnarok kommer, og ingenting kan stoppe det. Odin og Thor så på hverandre, og indså, at den kommende kampen ikke bare ville blive en kamp om styrke, men også en test på offer, kærlighed og skæbne. Mens himlen blev mørkere og vindene rørte på se, forberedte de se på at møde selve legemliggøringen af slutten. Mørket, som fulgte med Hel, så ud til at slukke morgengrydets lys. Odin kendte, at luften blev tung, tæt af dødens nærvær. Thor ved siden af ham knyttede næven rundt Mjølner med blikket festet på gudinden. De vidste begge, at det afgørende øjeblikket var kommet. Hela gik langsomt frem, og hvert skridt rungede som det sidste ringede fra en begravelsesklokke. Blikket hendes svejpede over alfaderen og tordenguden som skarpe kniver, og dødens kraft dansede i de blikke fingrene hendes. Loke, som nå befandt sig i skyggen af sin egen ambition, så på i stilhed, velvidende om, at skæbnen kunne tippe begge vejer. Odin løftede Gungnir og kendte vægten af det ældgamle spyde i hændene sine. Han vidste, at denne gang ville ikke våbnets kraft være nok. Det ville blive nødvendigt med et offer, og både han og Thor måtte være klare til at betale prisen. Med en bestemt bevægelse kastede Thor Mjølner mod Hel. Hammeren fløj gennem luften med et brak, omgivet af lyn. Hel nølte imidlertid ikke. Med en håndbevægelse afværkede hun hammeren, som sank ned i bakken med et jordskælvende brak. Thor stormede frem uden frygt, med kroppen indhyllet i lyn. Odin fulgte efter sønnen, og hjertet hans brændte af et ældgammelt raseri. Hel ventede på dem, med døden reflekteret i de tomme øjnene sine. Hun mandte frem skygger rundt dem, spøgelsesagtige skikkelser af faldne krigere, som rejste se med sværd og spyd mod gudene. Kampen var intens, et sammenstød mellem lys og mørke, liv og død. Thor kæmpede med en kraft som 1000 stormer, og raseriet hans gav næring til hvert eneste slag, han udførte. Men Hel var nådeløs. Hver gang Thor eller Odin slog hende, virkede det som om hun regenererede se og absorberede energien rundt se.
Loke, som så, at planen hans kom ud af kontrol, prøvede at trække sig tilbage, men skæbnen indhentede ham. Han indså, at han havde undervurderet kræftene, han havde påkaldt. Nå troede kaoset, han havde skabt med at fortære ham selv og alle andre. Da konfrontationen nåede sit klimaks, faldt Thor udmattet ned på knæ med blod dryppende fra hænderne. Helt nærmet se, klar til at slå det sidste slaget. Odin indså, at det ikke fandtes nogen anden udvej, løftede Gungnir med begge hænder og stak spydet ind i brystet på sig selv, i en gest af suveræn hengivenhed. Odins offer udløste en overvældende bølge af energi, som fede over slagmarken, som en eksplosion af lys. Helt blev overrasket og kastet bakover, og kræftene hendes blev svækket i møde med den højeste kærlighedshandling og selvopoffrelse. Da Thor så sin far falde, følte han en fornyet styrke i sig. Han rejste sig, greb Mjølner, og med et krigsråb, som gav ekko i de 9 riggene, gav han helt et dødeligt slag. Dødsgudinden skreg en sidste gang, før hun blev fortært af lyset, som kom fra Odins offer. Da gløden endelig aftog, var alt stille. Odins krop lå urørlig, men himmelen, som nå var klar, så ud til at genspejle freden, som hans offer havde bragt. Thor faldt på knæ ved siden af sin far, med tårer blandet med blod i ansigtet. Slagmarken var hensunket i en dyb stilhed, bare brudt af den milde susingen fra vinden, som kærtegnede fjellene. Thor blev liggende på knæ ved siden af Odins, alfaderens krop, og følte øjeblikkets tyngde. Slaget var over, men tomrummet efter farens død var ubegribelig. Da Thor så ind i Odins rolige ansigt, blev han overvældet af en overvældende følelse af ansvar. Han vidste, at han nå var alene, og at beskyttelsen af Asgard og de 9 rigene hvilte helt og holdent på hans skuldre. Odins offer kunne ikke være forgæves. Thor måtte hædre sin fars minde og sørge for, at freden, han havde kæmpet for, blev opretholdt. Langsomt rejste Thor sig med Mjølner i et fast greb. Han gik op på toppen af åsen, hvorfra han kunne se horisonten åbne sig mod uendelige muligheder. Himmelen, som engang havde genspejlet kampens kaos, var nå et tæppe af myggefejer, som om naturen selv hyldede Odins offer. Loke, som så på fra afstand, følte noget sjældent ind i sig anger. Hele livet havde han søgt magt i troen på, at han kunne overgå Odin, men nu så han, at broren Thor havde haft ret hele tiden. Den sande styrken lå ikke i at erobre kongeriger eller undertrykke fiender, men i at ofre sig selv for dem, han elskede. Thor så på Loke, og i et øjeblik delte de 2 brødrene en stille forståelse. Det var ikke behov for ord. De vidste begge, at skæbnen havde formet dem på forskellige måder, men at det på en eller anden måde fortsat fandtes en mulighed for forsoning. Far, hviskede Thor til vinden, jeg lover, at jeg skal tage vare på Asgard. Dit offer vil ikke blive glemt. Med et sidste blik på Odins krop vendte Thor se mod horisonten. Han vidste, at rejsen bare så vidt havde begyndt, at nye udfordringer ventede. Men med farens styrke i sig og Mjølner i hånden, var han forberedt på at møde hvad som helst. Mens Thor stod på toppen af åsen, viskede vinden ældgamle historier om slag og ofringer. Han vidste, at Asgard trængte en stærk leder, en som kunne lede de 9 rigene gennem de stormene, som skulle komme. Men det var noget dybere, han følte. Et behov for at hædre Odins minde, men også for at bygge et ettermæle, som skulle vare ud over krigen. Loke nølte, fortsat på afstand. Øjnene hans mødte Thors igen, og han tjente hjertet hans stramme se til. For første gang på længe indså han, at han var leg af svigene. Løgnene han havde vævet op gennem århundrederne. Odins offer havde rystet grundvoldene i sjælen hans, og afsløret en del af ham selv, som han havde begravet i lang tid. Med usikre skridt nærmede Loke sig Thor. Tordenguden rørte sig ikke, og Lotbroren kom nærmere. Da Loke endelig tog ordet, var stemmen hans fyldt af anger og et ønske om forsoning. Thor, jeg svigtede dig, faren vor, alle sammen, mumlede Loke, og ordene hans forsvandt næsten i vinden. Men jeg ønsker at forandre mig. Jeg kan ikke slette fortiden, men kanskje det fortsat er tid til at bygge noget nyt. Thor betragtede Loke i stilhed i nogle få øjeblik, og fornemmede oprigtigheden i brorens stemme. Han vidste, at vejen til forsoning var lang og usikker, men han vidste også, at Odin ville have ønsket at se de 2 brødrene forenet. Loke, begyndte Thor med fast stemme, men med et snev af forståelse. Tiden for at slås er over. Asgard trænger os. Sammen kan vi bygge en bedre fremtid, men det vil kræve indsats, tillid og frem for alt ærlighed. Loke nikkede langsomt, og en ny flamme og beslutsomhed tændtes i hjertet hans. For første gang følte han, at det fandtes en større mening med livet hans, noget mere end ambitioner og magt. Kanskje fandtes det trods alt en forløsning. Med et sidste blik på Odins krop vendte begge brødrene tilbage til Asgard. De vidste, at fremtiden ville by på nye udfordringer,
Men nå var de klar til Å mødte dem, forent af mindet om sin far, og ønskede om Å bygge et varigt ettermæle. Ved Lokes side begyndte Thor Å gå ned bakken med Mjølner i hånden og hjertet fuldt af forsætter. Den opgående solen bad dem begge i gyldent lys, mens Oscar i det fjerne ventede på, at de skulle vende tilbage, og de skulle vende tilbage, og de skulle vende tilbage.